Danmarks hyggeligste ungkarl. Bliv min ven. Gå ikke bort. Nu laver Flemming apport. Hej, jeg er din tv-ven, onkel Andy. Kan du huske, hvad du lovede mig sidste gang? Har du fortalt din kammerat om onkel Andy? Jeg vidste, jeg kunne stole på dig, for det er jo vigtigt at have gode tv-venner, man kan dele sine gode tv-oplevelser med. Ikke også, Flemming? Nu skal I bare se, vi har fået rigtig mange breve. Og det kan være svært at vælge. Så Flemming, hvis du lige vil hjælpe mig. Æg, bæk, møller, sæk. Du slap væk. Det blev ikke den her. Æg, bæk, møller, sæk. Det blev heller ikke den her. Så bliver den her. Det er fra Trine i Thisted. Og lad os se, om Trine hun har gættet sangen fra sidste uges quiz. Det var den, der gik på hjælpeordene Himmel, Tillykke, Susan. Den lød sådan cirka sådan her. Ja. Og Trine har svaret... Ja, Trine har svaret Susan Himmelblå med Kim Larsen. Og det er fuldstændig rigtigt, Trine. Tillykke, din onkel Andy-kasket er allerede på vej. Og så vidt jeg kunne se, så har Trine ikke nogen spørgsmål, men det har til gengæld Thor fra Vesterbro i København. Og hør bare, hvad han skriver. Hej onkel Andy, jeg boede ellers helt alene med min mor, men nu er hendes nye ven flyttet ind. Han har 2 store hunde, og de har fået mit værelse, så nu håber jeg på... Nej, så nu sover jeg på sofaen i stuen. Mor interesserer sig kun for hundene, og hun har helt glemt mig. Hun går til dressur og roser dem bare, de henter en dum pind til hende. Hvad skal jeg gøre, onkel Andy? P.S. Jeg har fortalt om det henne i skolen. Thor, tusind tak for det. Det er noget, der varmer, at du har fortalt om onkel Andy henne i skolen. Det varmer en gammel dreng som onkel Andy. Det betyder jo, at det, som Flemming og jeg har kæmpet for i mange år, det er ligesom noget, som har betydet, og ligesom... Ja, men lad mig svare på de spørgsmål, Thor. Du var vant til at have mor helt for dig selv, og nu skal du til at dele hende sammen med 2 nye søskende, som du synes får alting forærende. Men jeg fornemmer tydeligt, at du begår mindst 2 store fejl. For det første er du jaloux. For det andet gør du nar af hundens kvalifiteter. Sandheden er jo den, at nok er hundens hjerne mindre, men til gengæld er dets hjerte langt større end menneskets. Thor, du er sikkert blevet lidt doven og forvent. Hvad med at tage konkurrencen op? Du kunne for eksempel glæde din mor ved at hive madrassen hen foran hoveddøren og øve dig i og skræmme og knurre af ubudne gæster. Jeg tænker på narkomaner og kriminelle og andre den slags syndige mennesker. Det er det trick, som jeg lærte af Flemming, da vi mødte hinanden. Kan du huske det, Flemming? Ja. Den går sådan her. Flemming, hvad er det? Jeg hører noget. Er det narkoman, Flemming? Flemming, er det narkoman? Hva? Så. Skræm mig, Flemming, jeg er narkoman. Skræm mig. Narko. Skræm mig, Flemming, jeg er narkoman. Narko. Så nu er onkel Andy. Ja, blev du helt bange? Han troede faktisk, jeg var en narkoman. Ja, giv så far et kys og en farlig hund. Kom her, Flemming. Giv far et kys. Ja, så en god hund. Puh. For husk på, Thor, at forudsætningen for, at vi mennesker og hunde kan leve i harmoni under samme tag, er det, vi hundeejere kalder for DKD. Dressur, kærlighed og disciplin. Gensag efter mig. Dressur, kærlighed og disciplin. Dressur, kærlighed og disciplin. Thor, jeg er sikker på, at jeg har været til stor hjælp for dig i dag. Men husk på, det er først og fremmest dig selv, der skal gøre arbejdet. Som der står skrevet, den flittige får turpas til alle himlens herligheder. Quiz-tid, masser af spændende præmier på spil. Vind en onkel Andy-kasket. Først får du 3 hjælpeord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 hjælpeord. Er du klar? Vovse og vindue. Synger jeg melodien.
svært. Nej vel? Og husk, hvis du har svaret, så skriv navn på melodien og send et lille brev, hvis du eller en af dine kammerater har et problem. Og husk, gør som Thor. Fortæl om onkel Andy henne i skolen. Brug for eksempel det store spisefrikvarter, eller du kan bruge klassens team. Snak med din lærer om det. Farvel for denne gang fra Flemming og onkel Andy. 10-4, jeg har selv været ung, og her kommer adressen. Onkel Andy. Danmarks hyggeligste onkal. Hej, din tv-ven onkel Andy er her igen, og du må have savnet mig, for jeg har fået rigtig mange breve. Breve fra børn, som ønsker at gøre noget ved den ligegyldighed og lade stå tilholdning, der tror deres nærmiljø. En af dem er Lea, og Lea har et konkret problem. Men først skal vi have fat i vinderen fra sidste uges quiz, hvor hjælpeordene var vovse og vindue. Skal vi lige genopfriske melodien? Jeg har ikke røbet for meget, vel? Nå, lad os finde den heldige vinder fra sidste uge. Der er kommet rigtig mange breve, kan jeg jo se. Erle, perle, krudt, slam, slut. Det blev denne konvolut. Og den heldige vinder er... Lad os se en gang, det bliver spændende. En flot tegning er også. Den heldige vinder er Cindy Nielsen, der helt rigtigt har gættet sangen fra sidste uge. Flemming, Bleib. Der sidder en vovse i et vindue. Tillykke, Cindy. En onkel Andy-kasket på vej til dig. Og så skal vi lige gå tilbage til brevet fra Lea. Og hør nu her, hvad hun skriver. Kære, rare onkel Andy. I vores klasse er der en dreng, som altid laver ballade. Bleib Flemming. Altid laver ballade. Han skærer ansigt af læreren, når han vender ryggen til. Læreren ved det ikke, men jeg ser det hver gang. Jeg holder meget af lærer Paul, og nu er jeg i 7 sind. Ja, det kan jeg godt forstå. Burde jeg fortælle ham, hvad jeg ser bag hans ryg? Eller vil det gøre mig til en sladerhang? Hvad synes du, jeg skulle gøre, onkel Andy? Det er et meget, meget interessant spørgsmål, du stiller. Og jeg håber, jeg kan give et lige så interessant svar. For du holder selvfølgelig meget af lærer... Hvad var det, Flemming? Flemming, hvad var det? Der er nogen bag på kampvognen. Bleib, Flemming. Hvad i alverden bilder du dig ind? Hvad sker der, mand? Fy for pokker, onkel Andy er ind. Hvem har sagt det? Op med hænderne, din lille lumske brilleabe. Hvem har sendt dig? Hold da kæft, mand. Nå, sådan pacificerer onkel Andy. Herværksmænd som dig, du kommer bare med her. Du ikke skammer dig grebet for åben skærm. Hvad er dit navn? Thomas, skulle du spørge for nogen? Thomas. Oven i købet det bibelsk navn. Han som skinner andres hjem. Han skal leve og dø som hjemløs i al evig tid. Du bliver siddende her. Og Flemming. Bind ham. Pas på ham, Flemming. Bevogt ham. Ja. Undskyld, Flemming, bevogt ham. Undskyld afbrydelsen, Lea og alle andre. Jeg har ikke glemt dit spørgsmål om vedrørende drengen, som skal ansigter bag din lærer Pauls ryg. Og ej heldigt, nu kan jeg så demonstrere mit svar. Jeg bliver nødt til at følge min samvittighed og underrette den lille brilleabes forældre. Og Lea, du må også følge din samvittighed. Giv din lærer et præg, så han kan beslutte, hvilken straf den onde dreng skal have. Og tro mig, drengen vil takke dig. Måske ikke lige nu, men en gang, hvor du er blevet voksen og har fået børn og er blevet gift, og du står og laver mad, så vil der pludselig ringe på din dør, og udenfor vil der stå en nydelig fremmed mand, og du vil tænke, hvem er der det? Det er den før så onde dreng, som er kommet tilbage for at takke dig. Takke dig, fordi du ikke bare lod stå til, men var den nødvendige bro tilbage til sandheden. Så sæt mig da fri for helvede, din børnelokker! Du bliver i min varetægt, indtil jeg sporer ægte anger. Er det forstået? Pas på ham, Flemming! Quiz-tid. Masser af spændende præmier på spil. Vind en onkel Andy-kasket. Først får du 3 hjælpeord, så synger jeg en melodi. Er du klar? Her kommer de 3 hjælpeord. Rigtige, guld og venner. Melodien lyder sådan her. Det vil jeg, mand. Det er sgu da rigtige venner. Det var rigtigt, Thomas. Tillykke.
Du har netop ødelagt quizzen for alle os andre. Jeg håber, du er stolt. Skal vi ikke klappe af Thomas alle sammen? Men det var sgu da ikke noget at klappe af. Det var skide nemt. Nå, synes du det? Men præmie, det skal du have efter udsendelsen. Vi bliver desværre nødt til at slutte nu. Jeg håber, der var nogen af jer, der ikke nåede at høre, hvad Thomas han afslørede. Så I er stadigvæk med i quizzen. Og husk nu, vi har mange udsendelser nu, så I kan fortælle om onkel Andy. Fortæl også om Flemming. Det er ligesom op til jer selv. Det må I selv bestemme. Og husk nu, har I problemer med jer selv og jeres nærmiljø, så ring til onkel Andy. Eller skriv til onkel Andy. Jeg har ikke fået nogen telefon nu. Det kan være, det kommer. Skriv til onkel Andy. 10-4. Jeg har selv været ung. Onkel Andy. Danmarks hyggeligste onkel. Velkommen til 500 meter. Så. Er du flad og uden form? Onkel Andy kan hjælpe dig. Helt enormt. Dæk Flemming. Dag. I dag skal vi snakke om energi. Og derfor har jeg inviteret 2 gæster, som jeg håber, vi kan få et lille hyggeligt samvær ud af lige om lidt. Men dem skal vi møde lige om lidt. Og først synes jeg, vi skal have fundet en vinder til sidste uges quiz, hvor I kan nok huske, at jeg blev lidt forstyrret af en lille brilleabe, som afbrød mig i det, han skrev med spray bag på min kampevogn. Der skrev han, fy for pokker, onkel Andy er en børnelokker. Det er jeg ikke, og derfor måtte jeg også få drengen til at angre umiddelbart efter udsendelsen, og det blev vasket af. Og derfor, nu kan man ikke se mere, at jeg er... Nå, men vi skal i hvert fald have fundet de sidste hjælpeord fra sidste quiz, sidste uge. De var rigtig guld og venner. Og der ved jeg ikke, skal vi tage melodien? Ja, og jeg håber, det kun er jer, der ikke hørte, hvad den lille uartige brilleabe afslørede af quizzen sidste uge, som har deltaget. Er det en aftale? Godt. Vi skal have fundet en vinder. Erle, perle, pif, paf, puff. Jeg finder brev i en ruf. Og det er fra Louise Lund, som helt rigtigt har gættet, hvad sidste uges melodi hed, nemlig Rigtige Venner. Tillykke, Louise. Jeg får næsten lyst til at kalde dig for en rigtig vinder. Nå, men i hvert fald, du har vundet nogle landikasket. Tillykke med det. Og lad mig så byde velkommen til mine 2 gæster. Overtangpasser Nørregård og knallertkører Søren. Velkommen til. Tak skal du have. Det var pænt af, at I kunne komme. Jeg skal stille jer nogle spørgsmål. Søren, som har sendt mig et lille brev, er meget bekymret over de stigende benzinpriser. Du bliver siddende, Flemming. Dæk. Dæk. Og overtangpasser Nørregård. Du er jo ekspert på benzinområdet, benzinolieområdet. Hånd på hjertet. Er vi på vej ind i en ny oliekrise? Bliver det krig i Golfen og i Mellemøsten? Og i så tilfælde, hvad betyder det for Søren og hans knallertkørsel? Det er da ikke utænkeligt, at krisen i Mellemøsten kan... Mens I nu har siddet og snakket om krig og Mellemøsten og Golf og den slags ting, så er onkel Andy kommet til at tænke på energi. Er det egentlig ikke noget, vi har boende og strømmende inde i os selv? Forstår I, hvad jeg tænker på? Altså, som et vandfald, billedligt talt. Altså, vi har jo ikke brug for muslimske rørledninger og ildelugtende boretårne. Tænk på, hvor forfædre, hvordan klarede de sig? De måtte bruge og nøjes med apostens heste. Altså, de her ikke. Kan I se, hvad jeg mener? Altså, som der står skrevet et sted. Den sunde krop giver aldrig op. Og prøv lige at lade mig vise dig, hvad jeg siger. Prøv at rejse dig op, Søren. Kom her. Skal jeg vise dig. Vi bliver nødt til at kunne finde den energi i os selv. Prøv lige at se her. Ryk lidt tilbage, du. Nu tager du mod her. Ja, helt op, du. Nu sender jeg noget. Kan du mærke energien? Nej. Prøv nu at mærke. Kan du mærke den? Nej. Du er ikke ordentligt varm. Vi bliver varm. Nørregård, hvis du lige vil rejse op, så laver vi lige en opvarmning, så vi kan mærke energien i os selv. Og når jeg laver opvarmning, så bruger jeg gerne det at lade mig inspirere fra naturen. Og hvad er mere naturligt end dyr? Dyrs bevægelser. Tag nu larven for eksempel. Den er fantastisk god at lade sig inspirere af. Dens bevægelser, ikke? Den vrider sig og krummer sig. Tænk på en larve i et fuglenæb, ikke? Den vrider sig og får at komme lys. Det giver en dejlig varme. Og er der nogen af jer, der ved, hvad en larve, hvad bliver en larve efter, den har været larve et stykke tid? En snegl? Det er ikke til en snegl, det bliver til en sommerfugl, ikke? Sommerfugl. Prøv at lave sommerfugl sammen med mig.
Altså, I bliver nødt til at følge mine instrukser, hvis vi skal få noget ud af det her, ikke? Det er for barnligt, det her. Kan vi ikke få lov at gå? Det er barnligt at holde sin krop i form. Har du hørt det, Flemming? Vi er barnlige. Jamen, så gå med jer. Gå! Kom, Flemming. Vi er et andet, der giver os til, har vi ikke også? Det skal da være pligt. Jeg vil altså give dig en Onglandi-kasket helt gratis. En til at være oven i købet. Kom, Flemming. Det skal ikke få lov til at ødelægge programmet for alle os andre. Quiz-tid, masser af spændende præmier på spil. Vind en Onglandi-kasket, post får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi. Her kommer 3 hjælpord. Er du klar? Rigtig. Nej. Hallo, telefon og... Lad mig se engang, hvad det sidste. Hallo, telefon og ringer. Melodien lyder sådan her. Ja, var der noget, der ringede? Nå, men i hvert fald, har du gættet melodien, eller har du noget på hjerte, så skriv til Onglandi. Det er aldrig for sent. Og husk nu at fortælle om Onglandi og Flemming. 10-4. Jeg har selv været ung. Men jeg er da ikke... Fjernsynet. Men der er også roser at dele ud, og en af dem, den går til TV2, som på trods af alt for små ressourcer... En giftesyg prinsesse. Unge mænd fra hele landet strømmede til fra nær og fjern, for det var en rigtig sød prinsesse. Men hvem skulle hun vælge? Den smarte Casanova eller den flinke og rare ungkarl? I kærlighedens have vælger du din partner. Væk med ukrudt. Onglandi er din gartner. Ja, du kender sikkert det svære valg fra dig selv, sådan som vi så det i dukkespillet. Jeg kan i hvert fald mærke på jeres mange og dejlige breve, at kærligheden, den smukke kærlighed, strømmer som en blid og farlig strøm i jeres bryst. Derfor, lyt til Onglandi. Jeg kan hjælpe jer igennem den svære ungdom. Sådan så det ikke går jer. Ligesom idolerne i ugebladene. Skilsmisse, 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 skilsmisse. Ja, sådan går det faktisk, hvis man ikke vælger partner med hjertet som centrum. Derfor vil jeg om lidt bevise for jer, at det kun er den blinde fugl, der bygger rede på den visne gren. Men lige inden vi kommer for godt i gang, synes jeg lige, vi må udløse spændingen og finde en vinder fra sidste uges quiz. Der hvor melodien lyder. Kan I huske den? Vi skal have fundet en vinder. Lirum, lirum, larum. Mon vinderen kommer fra Farum. Lad os se en gang. Nej, det gør han ikke. Han kommer fra Skjern og hedder... Lad os se en gang. Det er fra en pige, og svaret er rigtigt. Hallo, hallo med Lonnie Jivente. Det ved jeg ikke, men svaret er i hvert fald rigtigt. Hallo, hallo. Fra Mette Børsting Vestergaard i Stauning. Tillykke, Mette. Du har vundet en flot Onglandi-kasket. Og så tilbage til mit forsøg. Jeg vil nu bevise, at det kun er den, der vælger at følge sit hjerte, og kun sit hjerte, der vælger rigtigt. Nu forestiller vi os, at jeg er en ungkarl. Nej, undskyld. Nu er jeg en charlatan, en rigtig damernes ven, med smart tøj og et lige så elegant slips. Nu skal jeg så på damebesøg. Jeg skal til det, man kalder for ungdomsfest og gøre indtryk. Banke, banke på, og måske sidder prinsessen derinde og venter netop på mig. Jeg prøver en gang at tage blomster med. Hej, smukke. Skal vi danse? Kommer du tit? Giver du et kys, hvis du får dem her? Så er det. Ingen prinsesse til den smarte Don Johan. Nu prøver jeg så som den hyggelige ungkarl. Lige et øjeblik. Og nu tager jeg så alt det smarte tøj af mig, som i virkeligheden bare er udstasning. Nu prøver jeg så at gå ind som den hyggelige ungkarl. Næsten som mig selv, kan man sige. Banke, banke på. Hej, min ven. Sidder du her helt alene og har ingen at snakke med om dine problemer? Det kender jeg godt fra mig selv. Nu prøver vi så at se, om hun giver ungkarlen et kys. Giver du et kys? Så er det. Prinsessen kyssede mig. Det er bevist. Forsøget er bevist. Det ægte vandt over det falske, og den hyggelige ungkarl vandt over den popsmarte charlatans, og fik prinsessen og den halve campingsvogn. Ikke også, Flemming? Kom, Flemming. Kom, vi skal videre i programmet. Kom så. Ja, vi kan godt blive her, Flemming. Kom med mig. Ja. Quiz-tid. Masser af spændende præmier på spil. Vind en Onglandi-kasket.
med radio og det hele, FM og alt det der. Først får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi, og så gætter du bare løs. Her kommer hjælpordene. Rullesten, hjerte og blod, tror jeg nok det er. Melodien lød sådan her. Hør godt efter, Flemming, den til dig. Ja, har du gættet den, eller har du noget på hjerte? Så skriv til onkel Andi og prinsesse Flemming. Husk nu, glem ikke kærligheden. 10-4. Jeg har selv været ung. Her kommer adressen midt i alt rodet. Onkel Andi. Danmarks hyggeligste ungkarl. Kender du? Lader du dig friste af en bastard? Gør som onkel Andi. Hold dig til den ægte vare. Nu er der sikkert mange af jer, der spørger, hvor er Flemming? Det skal jeg simpelthen forklare jer. Flemming, han er i karantæne. Han har fået campingarrest. Nu skal I bare høre, i går nat faktisk, der blev jeg vækket af pjank og postyr. Det var Flemming. Jeg greb Flemming og tankpasserens det lille grimme pudelbastard i at lave gris. Ja, de parer sig faktisk lige her, hvor jeg står nu, hvor jeg stod lige før. Derfor skal Flemming nu være i isolation, og der bliver han indtil han sporer tegn på ægte anger. Det er ikke fordi, jeg ikke elsker Flemming, for det gør jeg, det ved I også udmærket godt, men det er udelukkende til hans eget bedste. Jeg står og snakker, tiden går. Vi skal have fundet en vinder fra sidste uges quizmelodi, den der lød sådan her. Kan I huske den? Og vi skal have fundet et brev. Rille, ralle, rolling, mon vinderen bor i Kolding. Lad os se en gang. Nej, det tror jeg ikke, han bor i Odense. Og hedder... Ja, hvad hedder drengen? Han hedder Anders Bo Petersen og bor i Odense. Og svaret er helt rigtigt, så længe jeg lever med John Mogensen. Tillykke, Anders Bo. Du har vundet en onkel Andi-kasket. Nu hører jeg lige, om Flemming han har angret. Flemming? Har du angret? Nå, det har du ikke. Så må vi nok lige have fat i dyrlægen. Flemming, han kan nemlig ikke ret godt lide dyrlægen, så prøv lige. Hallo? Er det hos dyrlægen? Jeg ringer lige til ham. Er det hos dyrlægen? Det er onkel Andi. Jeg har store problemer med Flemming. Kan du komme med det samme? Det var godt. Tak for det. Farvel. Nå, Flemming, der er dyrlægen allerede. Hunden, de har jo ikke nogen tidsfornemmelse. Nu prøver jeg at spille dyrlæge for at skræmme Flemming. Nå. Dag, Flemming. Kan du huske mig? Det var mig, der klippede halen af dig, da du var lille. Hvad skal vi klippe af dig denne gang? Hvad, Flemming? Han kan ikke kende mig. Han tror det. Han tror, jeg er dyrlægen. Nu prøver jeg at skræmme ham. Sådan at vi får noget forståelse banket ind i ham. Nå, Flemming. Jeg hører, at du har været på damesjov oven i købet med en bastard. Er du klar over, hvor smittefarligt det kan være? Hundegalskab, lus, impotens, ringorm, dovenskab, og så er man endda heldig sluppet. Prøv at se, hvor galt det kan gå. Hvad, Flemming? Prøv lige at se her. Er du ligeglad med det? Den her, den skulle også bare prøve en uden stamtavle. Flemming, du bliver nødt til at forstå, at du bliver nødt til at tro på din onkel Andi. Han skal nok finde den rette kæreste til dig, når tiden er inde. Kan du nu forstå, hvorfor du har fået campingarrest? Når det kan du ikke, så er der kun én ting at gøre. Og det er udstopning. Og så er det for alvor slut med løb efter damer og løbetid og hvad ved jeg. Så er det for alvor slut med det, Flemming. Er det forstået? Du kan godt blive siddende. Nu skal jeg vise dig, hvordan man udstopper sådan en hund som den her. Skal du se her, Flemming. Først så tømmer man ryggen. Sådan. Sådan, så tømmer man ryggen og snip, snap, snude. Væk med det grimme hoved. Og så stopper man masser af dejlige avispapir og gamle blade ind i den. Nå, Flemming, angrer du? Det var også på tide, fars gode hund. Kom, skal vi ud og have quiz sammen? Kom, Flemming, så går vi ud og have quiz. Ja, det var godt. Quiz-tid. Masser af spændende præmier på spil. Vind en onkel Andi-kasket med antenne og radio og det hele. Først får du 3 hjælpord, og så gætter du melodien. Hjælpordene er skælder, skud og tænder. Melodien lyder sådan her. Ja, har du gættet den? Eller har du noget på hjerte? Så skriv til onkel Andi og Flemming. Farveler. 10-4. Jeg har selv været ung.
Danmarks hyggeligste ungkarl. Danmarks hyggeligste ungkarl. Ryk nærmere, skru bare op, onkel Andy, han er helt i top. Jeg er rigtig glad for at kunne fortælle jer, at der nu er blevet oprettet onkel Andy-klubber over hele landet. Aalborg, Odense, Tostrup og Varde, blot for at nævne nogle stykker af dem. Og det var faktisk lige i sidste øjeblik, for jeg har igen modtaget et trusselsbrev. Og jeg skal ærligt indrømme, uden onkel Andy-klubbernes støtte, så tør jeg simpelthen ikke at fortsætte programmet. Heldigvis har jeg fået støtte fra onkel Andy-klubberne. Prøv at høre engang, hvad trusselsbrevet skriver. Hej onkel Andy, vi har en hadeklub mod dig, og vi hader dig så meget, at vi synes, du skulle stoppe dit dårlige show. Ellers kommer mig og min klub med en bombe. En bombe? Nu er det ikke længere drengestreger. Nu er det simpelthen grove løjer, og det er ikke bare mig, der bliver truet, det er også mine fans. Nu skal I bare høre. Vi er 2 drenge, som er ked af at gå i vores klasse, fordi vi bliver mobbet med, at vi godt kan lide at se onkel Andy. De siger, at du er en gammel børnelokker, og de siger, at vi får tæsk, hvis vi ikke snart holder op med at snakke om dig og Flemming. Kærlig onkel Andy, hilsen fra Ulrik og Christian. Jeg vil bare sige, Ulrik og Christian, lav onkel Andy-klub. Det er den eneste måde, I kan beskytte jer på. Vi skal have fundet en vinder fra sidste uges quiz. Og som I kan se, har jeg delt brevbunkerne op i to bunker. Og dem, som havde onkel Andy, de skal ikke med i quizzen. Så laver jeg en udvælgelse. Grisebasse, Gylle og Ejlemund-vinderen bor i Vejle. Nej, det gør han ikke. Han bor i Hvidebæk, Herborg. Og lad os se, hvad vinderen hedder. Ja, lad os se en gang. Ja, tillykke, Therese. Svaret er rigtigt. Du har vundet onkel Andy-kasket. Svaret er simpelthen, de voksne kan også være bange. Fuldstændig korrekt. Og apropos bange og voksne, så har jeg fået et brev fra en pige, som er bange for voksne. Hør, hvad hun skriver. Kære onkel Andy, jeg er en pige på 15 somre, som har et problem. Hver aften arbejder jeg i en slikbutik. Manden, som ejer butikken, altså slikfar, kan ikke holde sine hænder fremme. Jeg synes, han er ækel, når han rører mine bare arme. Hvad skal jeg gøre, onkel Andy? Hilsen, Monika. Ja, nu er den slags spørgsmål jo ikke lige mit bord, men all right. Monika, er du klar over, hvor stor tab selvstændige næringsdrivende de har på grund af personaletyverier? Altså det, man kalder frynsegoder. Det er jo ikke alle selvstændige næringsdrivende, der har råd til at have spionkameraer og butiksdetektiver. Derfor er Slikfar jo nødt til at visitere dig, sådan rent kropsmæssigt. Du skriver også, at han rører dine bare arme. Jeg fornemmer tydeligt, Monika, at du er en letsindig pige, som leger med Slikfars instinkt. Alene dit brev med duft og blomster og det hele og hjerter er allerede, synes jeg, du afslører dig selv. Glem ikke, at det tøj, du har på, det udsender signaler. Jeg må vise dig, hvad det er, jeg mener. Jeg kunne forestille mig, at det er sådan, du går gemt, du går klædt. Og ingen er jo i tvivl om, hvilke signaler dette kostyme sender. Det sender simpelthen støjsignaler. Det er nok moderne, all right, men hør engang, hvad jeg har at sige til det. Følger du moden, er du ikke moden. Følger du ikke moden, er du moden. Det er sådan en slags tanker, jeg går og gør mig en gang imellem. Nu prøver jeg at bede dukken om at gå ind og skifte til noget andet tøj, så skal I lægge mærke til, hvad der er for nogle signaler, vi lige har set. Og hokus pokus og dukken har allerede skiftet tøj. Læg mærke til, kan I se, det er helt andre signaler. Dette hyggelige joggingsæt er både hyggeligt og rart, uden at pirre. Ikke også, Flemming? Sådan har Flemming og jeg det også. Selvom vi bor tæt sammen. Flemming, selvom vi bor tæt sammen, og Flemming går nøgen rundt hele dagen lang, så pirrer han mig ikke. Hos os er hyggen nemlig i højsædet. Ikke også, Flemming? Flemming, kom, giv far et kys. Flemming, kom, giv far et kys. Kom her. Ja, jo godt. Quiz-tid. Masser af spændende præmier på spil. Vind en onkel Andy-kasket med radioantenne og det hele. Først får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 hjælpord. Far, rar og giftes. Melodien lyder sådan her. Men lige et øjeblik, du. Jeg synes, den her melodi, den. Jeg prøver lige en gang til.
Har du gættet melodien, eller har du noget på hjertet, så skriv til Onkel Andy og Flemming 10-4. Jeg har selv været ung. Her kommer adressen. Bliv min ven og glade seer. Nu kommer Onkel Andy med gode idéer. Først og fremmest tusind tak for, at I har sendt mig så mange dejlige breve, og tak for alt det mad, I har sendt til Flemming. Jeg har næsten ikke kunne spise det hele. Og også tak fordi, at I har fortalt om Onkel Andy til sport, til spejder og til omklædning. Men det er desværre ikke nok. Er I klar over, at kun 17% af den danske børne- og ungdom er medlem af en Onkel Andy-klub et eller andet sted i landet? Og det er jo ikke nok 17%. Jeg har en fornemmelse af, at I bruger for meget tid på leg og fritid. Og kære venner, hvis vi skal nå de mål, vi har sat os sammen, så nytter det ikke noget at være dovne. Brødre og søstre, op af sofaen, nu skal I høre om min gode plan. Jeg har nemlig udtænkt en plan, så vi kan få endnu flere medlemmer til Onkel Andy-klubberne. Aktion Dørklokke. Men først skal vi lige have fundet en vinder fra sidste uges quiz, så vi, ja, I kan lige få melodien. Den lyder sådan her. Ja. Fader, vorte dit navn, mon vinderen bor i København. Lad os se en gang. Nej, det gør hun ikke. Bor i Vamdrup. Og løsningen er rigtig, når jeg bliver en stor pige, vil jeg skiftes med farmand, og det er indsendt af Lasse Christensen i Vamdrup. Tillykke, Lasse, du har vundet en Onkel Andy-kasket. Og så tilbage til aktion Ringklokke. Dørklokke hedder det. Tilbage til aktion Dørklokke. Hvis ikke medlemmerne vil komme til os, så må vi komme til medlemmerne. Med andre ord skal jeg lige vise jer. Først og fremmest, så bliver jeg nødt til at være pæn i tøjet. Og det kan eventuelt være et velstrøget joggingsæt, og her i dette tilfælde, der har jeg fået et slips fra 3-4 piger op i Hillerød, som har tilsendt mig dette smukke slips. Nu er jeg klar til at gå til dørklokkeaktionen. Først så ringer jeg høfligt på, og i det øjeblik, der bliver åbnet, så får jeg fodfæste med døren her, med foden i døren, for ikke at miste balancen. Og hvis kunden ikke er særlig gæstfri, så kan jeg prøve med en Onkel Andy-ramse. Det kan være den her. Kære frue, må jeg komme ind i deres stue? Og når jeg så er kommet indenfor, så prøver jeg hurtigst muligt at vinde tillid hos den kommende medlem af klubben. Sig noget pænt, for eksempel. Det er dog en hyggelig stue, de har dem her. Og den sjal, har de selv strikket den? Jamen tænkte jeg, det ikke nok, de er kreative og kan gøre stor nytte i en Onkel Andy-klub. 5 minutter senere, jeg har nu fået søsterkage og kaffe af den ene... Nå, det har jeg ikke. Nå, men er det deres børn? De ser søde ud, men er de medlem af en Onkel Andy-klub? Hvad siger de? Tvangsfjernen af myndighederne? Jamen, så var det da heldigt, at jeg kom forbi her i dag. Er de klar over, at de kan blive seniormedlem af den lokale Onkel Andy-klub, og med deres know-how som husmor, så kan de blive klubbens hyggemoster og servere saft og varm chokolade. Hvad siger de? Jamen, det er jeg glad for, at vi finder ud af sammen. Tillykke med deres beslutning. Tak for kaffe. Se, så let kan det gå. Men det er ikke altid, det går så lidt. Nogle kunder er sværere at overbevise. Lad mig give et eksempel. Hvad siger de? De har ikke brug for nogen Onkel Andy-klub. Det er noget, de tror. Er de klar over, at det moderne samfund er på vej mod afgrunden, og inden længe så vil det ligge på bunden af en dyb kløft? Og det er kun medlemmer af de forenede Onkel Andy-klubber, der vil overleve. Og på den sidste dag, der vil de komme hen til mig på bedende knæ, og der vil de sige, det der med Onkel Andy-klubberne, hvad var det egentlig for noget? Det var da vist ikke så dårlig en idé. Kan jeg blive medlem? Men der vil det være for sent. For jeg siger dem, de skal pines dag og nat i en ild- og svovlsø. Og der... Hvad siger de? Nå, jeg kan høre, de angrer, vi forstår hinanden. Det glæder mig, at de træffede den rette beslutning. Tillykke med beslutningen. Flemming, hold op med at flæbe sådan. Du er jo ikke nogen husmor længere. Det er kun rollespil. Han hænger altid fast i rollen. Jeg gider ikke spille rollespil med dig, Flemming, hvis du bliver ved med at hænge sådan i rollen. Du er alle Onkel Andy-klubbernes maskot. Du er Rottweiler Flemming. Rottweiler Flemming. Kom, Flemming. Så skal vi ud og have quiz-tid, ikke også? Ja, quiz-tid. Masser af spændende præmier på spil. Kun medlemmer kan deltage. Først får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 hjælpord. Hunde, himlen og spillemand. Melodien lyder sådan her.
Har du gættet melodien, eller har du problemer med din Unglandi-klub, så skriv til Unglandi og Flemming 10-4. Jeg har selv været ung. Her kommer adressen. Danmarks hyggeligste ungkarl. Der findes overhovedet ingen god undskyldning for at smide brugte batterier ud i naturen. Flemming og mig, vi sidder lige og forsøger noget helt nyt. Jeg vil prøve at lære Flemming at tale igennem mig, sådan så jeg bedre kan forstå hans følelser og tanker. Det er noget, jeg har læst i det bedste. Det skulle kunne lade sig gøre. Nå, men vi kan også bare starte programmet, Flemming, også. Synes du, Unglandi er hård og banal, så skift til en anden kanal. Jeg håber, det nu kun er jer, mine fans, der sidder og kigger på. Og til jer vil jeg bare sige tusind tak for alle de dejlige breve, jeg har fået. De ligger herovre. Er I klar over, at Unglandi-klubbernes medlemstal er steget med mere end 50% takket være Aktion Dørklokke? Og til alle nye medlemmer, tykke og tynde, store og små, velkommen i Unglandi-klubbernes varme fællesskab. Vi skal have fundet en vinder fra sidste uges quiz, hvor melodien lød sådan her. Ja. Elle, bælle, boller med smør. Mon vinderen kommer fra Korsør. Nej, det gør han ikke. Han kommer fra København og hedder Yusuf. Yusuf. Halal står der. Og svaret er, må man tage hønder med sig ind i himlen? Ej, det var altså en skam, Yusuf. Ikke hønder, men hunde. Desværre, ingen Unglandi-kasket til dig, men jeg kan se, at du har et tillægsspørgsmål, og det vil jeg så tage med som en slags trøstepræmie. Vi skal lige have fundet en rigtig vinder først. Og vi prøver en gang helt tilfældigt, og jeg finder en vinder. Der er oven i købet guf med til Flemming, tror jeg. Flemming guf. Og det er fra, lad os se en gang. Ja, svaret er rigtigt. Og det er fra Unglandi-fanklubben i hvor søren var det, der stod. Der er ingen adresse med. Det var en skam. Jeg prøver lige en ny en. Og den er fra... Ja, den er også fra en Unglandi-fanklub. Og den er fra Joey og Svenny i Albertslund. Så må I selv om, hvem der skal dele, eller vi må selv finde ud af, hvordan I deler Unglandi-kasketten. Tillykke, Joey og Svenna. Og så vil jeg godt have lov til at læse Yusufs brev op. Kære Unglandi, jeg har et problem. I min klasse er der nogen, der har lavet en Unglandi-klub. Jeg vil meget gerne være med, men de siger, jeg ikke må for dig, Unglandi, fordi jeg kommer fra Ankara i Tyrkiet. Er det rigtigt, Unglandi? Siger, må og må. Skal vi nu ikke lige finde ud af, hvad det her det handler om, inden vi begynder at pege med fingre af hinanden? Der er jo ikke tale om et forbud sådan rent lovmæssigt, men Yusuf, prøv at forstå, at Unglandi-klubberne, de er jo tænkt som en støtte til de børn, som ikke har nogen onkler. Og jeg er da sikker på, at du også vil synes, det ville være lidt underligt, hvis alle mulige danske børn, de skrev breve til dine onkler, tror jeg. Og desuden er du jo også muslim og skal faste jævnligt, altså sulte dig frivilligt oven i købet. Og det er faktisk upraktisk, altså rent klubmæssigt. Forestil dig, at du er på Unglandi-patrulje og skal være medlemmer i mit navn. Og så er det ikke utænkeligt, at de pludselig bliver inviteret på småkager og te af en gammel dame. Og der bliver du så nødt til at sige nej tak på grund af din faste. Et sådan afslag, det vil såre den gamle dame, og så sandelig også skade Unglandi-klubbernes gode ry omdømme. Og når I så kommer hjem i klubben om aftenen, så har hyggemoster måske lavet røde pølser eller flæskeroulade. Og flæskeroulade, Yusuf, det er vist ikke lige din livret, hva'? Nej, men vi kan sige, at vi er forskellige og smag og behag, som man siger, og sådan er det bare, eller hvordan med det, Flemming? Hvad synes du? Er du enig med mig, eller hvad synes du, vi skal gøre med Yusuf? For jeg prøver lige den der tricks, jeg har lært i det bedste, altså Flemming, der taler igennem mig. Kom, Flemming, er du klar? Koncentrer dig, Flemming. Tal til far. Kom, Flemming, tal til far. Tal til far, Flemming, kom, tal til far. Hør de det? Flemming talte igennem mig. Fantastisk, det virkede. Yusuf, forstår du det? Altså det Flemming mener, jeg citerer, det er, nu er I efterhånden så mange, og hvorfor så ikke lave jeres egen Onkel Ali-klub? Og det lyder næsten også ligesom Onkel Andi. Onkel Ali. Er det ikke utroligt, Flemming han har løst det kurdiske knude?
Godt, Flemming. Og når I så har jeres onkel Ali-klub, så har I jo ikke også brug for at være med i vores... Men I må stadigvæk godt være med i quizzen, altså. I bliver ikke afholdt for præmiechancen, ligesom dem fra Hadeklubben, de gør. De kommer jo ikke med i quizzen, ligesom I så får lov til at gøre. Det kalder jeg gæstfrihed. Quiz-tid! Masser af spændende præmier på spil. Vind en onkel Ali-kasket. Først får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 hjælpord. Røde, hvide og... side. Melodien lyder sådan her. Ja, har du gættet melodien, eller har du noget på hjertet, så skriv til Flemming og onkel Andy. 10-4, jeg har selv været ung, og her kommer adressen. Ikke for noget, men synes I ikke, at Flemming han er langt klogere end Lassie? Danmarks hyggeligste onkal. At drille og mobbe andre er let nok. Især når man gemmer sig i den store flok. Jeg kan lige så godt sige det lige ud. Jeg kommer direkte fra dyrlægen. Der er sikkert nogle af jer, der spørger, hvad er det onkel Andy han har her i hånden. Det er noget dulmende til nerverne. Flemming han er brudt sammen. Han ligger inde i campingvognen og græder som pisket. Der er nemlig kommet rigtig mange væmmelige og uartige breve med grimme ord om Flemming og onkel Andy. Alt sammen på grund af det svar, som Flemming han gav Yusuf sidste uge, da han spurgte, om han kunne blive medlem af en onkel Andy-klub, selvom han kommer fra Tyrkiet. Og alright, jeg må da indrømme over for brevskriverne, at Flemming han tog munden for fuld. Det er Rottweiler jo kendt for, men giver det dem ret til at gøre Flemming så ked af det? Prøv at høre her, hvad de skriver. Jeg vil læse et brev op her. Til onkel Andy. Du er ikke andet end en modbydelig galning forklædt som hyggeonkel. Din hund Flemming skulle udstoppes med brugt kattegrus og syes om til en marokkopude. Ikke underligt, at Flemming er ked. Alt det på styr, bare på grund af en fortalelse. Herregud, han er da kun en hund, og det er første gang, han taler for åben skærm igennem mig oven i købet. Men det tænker disse brevskrivere jo ikke på. Helt ærligt, det virker faktisk som om, at de børn, der skriver de her breve, er rigtig ulykkelige børn. Rigtig kede af sig selv. Ja, det skulle ikke undre mig, om de kommer fra et skilsmissehjem. Et hjem uden varme, uden strenghed og uden en stærk far, der kan skære steg for og smage sovs til, sådan rent opdragelsesmæssigt. Nå, men vi skal have fundet en vinder fra sidste uges quiz. Flemming, kommer du ikke ud og hjælpe til? Han er stadig for ked og trist. Melodien lyder sådan her. Ja, og så lige en praktisk oplysning til alle jer, der har gjort Flemming ondt. I deltager ikke i nogen præmiechancer. I bliver makkumuleret. Sådan. Og vinderen skal vi nemlig finde blandt mine rigtige fans. Ryste, rafle, terning, må vinderen kommer fra Herning. Nej, kommer fra Kjellerup. Peter Ringsted, tror jeg, der står. Lad os se en gang. Peter ringet ved Kjellerup, og svaret er rigtigt. Vi er røde, vi er hvide. Vi er rigtig ude at skide. Det kan man næsten fristes til at sige efter sidste landskamp. Du har vundet en onkel Andy-kasket, Peter. Tillykke. Ej, nu kan jeg altså ikke holde ud længere. Bare tanken om, at Flemming han ligger derinde helt alene og føler sig stødt ud. Nu går jeg altså ind og henter ham. Flemmy! Kom ud til far. Kom, Flemmy. Du skal ikke ligge derinde hele tiden. Kom nu, Flemmy. Ja. Prøv at se, hvor trist han er. Kom, Flemmy. Nu bliver jeg altså nødt til at give ham lægens mirakelkur. Kom, Flemming. Skal du have medicin? Sæt dig ned, så skal du have medicin, Flemming. Nej. Aldrig mere ensom. De her. For gør kede hunde glade. Udvikles specielt til hundens hørelse.
Den ser spændende ud. Skal vi høre, hvordan den spiller, Flemming? Prøv at høre. Så spiller vi den her for dig. Side 1. Play. Ja. Er det dejligt? Får du det bedre? Tal til mig, Flemming. Nu prøver jeg lige at bede ham om at tale til mig, sådan som vi gjorde sidste gang. Sig, om du får det bedre, Flemming. Prøv at tale til mig. Sig, om du får det bedre. Er det rigtigt, Flemming? Ej, hvor er det dejligt. Han fortalte mig lige, at han har fået det meget bedre, og han har lyst til at danse. Har du virkelig lyst til at danse, Flemming? Jamen, så lad os da danse. Kom, Flemming. Lad os danse. Kom, Flemming. Lad os danse på grund af den glæde, jeg har over, at du er blevet rask så hurtigt. Danse ind i natten. Danse, danse, danse. Quiz-tid! Masser af spændende præmier på spil. Vind en Onglandi-kasket. Først får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 hjælpord. Dilialala, lille mor og bryllupsdag. Melodien lyder sådan her. Har du gættet melodien, eller har du noget på hjerte? Så skriv til Onglandi og Flemming. Her kommer adressen. Danmarks hyggeligste ungkarl. Det sjove ved at tage ud og fiske er, at man simpelthen ikke ved, hvad man får på krogen. Slet ikke, når man står på en benzin.